øjeblik, alle så kastet, så rejser alle sig op. Så gælder det om at gå ud og tage en lap, åbne, se, er det navnord, er det tillægsord, eller er det løsningsord. Og så går vi hen, sætter den, ligger den derhenne, hvor det nu er. Hurtigt hen og tage en ny, og så gælder det om at rydde gulvet for klokken. Når alle papirlapper så er væk, så stopper tiden, og så ser vi den tid med. Så kan man jo så sådan, køre det som en lille konkurrence for at se, kan vi være hurtige næste dag, eller Og man må ikke tage en gang. man må kun tage en af gangen. Okay. Så er I klar til at poppe? Og vi skal lige gøre det på rigtig popcorn med mere, så vi står lige, så popper de jo. Er vi klar? Vi er klar. Og jeg siger popcorn! Ja, og så kan man bare tage en sæd, og så hurtigt ud til at sætte dem op. Og tiden går. Og det må jo selvfølgelig gerne gå så hurtigt. De hænger derude i navneordet. Det er ikke så udsangsord.